Hvis du bliver fritstillet i forbindelse med en opsigelse, betyder det, at du ikke skal møde på arbejde i opsigelsesperioden. I denne video gennemgår vi reglerne og kommer blandt andet ind på særlige regler for aflønning og hvis du får et nyt job i opsigelsesperioden. For det første er det vigtigt, at du får fritstillingen på skrift, da der kan være særlige betingelser knyttet til den. Måske er du kun suspenderet og skal på et tidspunkt møde på arbejde, hvis din arbejdsgiver beder dig om det. I fritstillingsperioden har du krav på at beholde din normale løn, og du har som udgangspunkt også krav på at beholde dine personalegoder, som f.eks. fri telefon og internet. Du skal være aktivt jobsøgende i hele fritstillingsperioden, så din arbejdsgivers tab begrænses mest muligt. Husk derfor at skrive de jobs ned, du søger, så du kan dokumentere det over for din arbejdsgiver, hvis de beder dig om det. Vi vil også råde dig til at tilmelde dig på jobnet.dk, men det er ikke et krav. Får du nyt arbejde, skal du huske at være loyal over for din tidligere arbejdsgiver. Det betyder, at hvis du får arbejde i en konkurrerende virksomhed, er du nødt til selv at sige op. Har du brug for at starte før dit opsigelsesvarsel udløber, kan du eventuelt lave en aftale med din tidligere arbejdsgiver, men husk at få det på skrift. Når du starter i et nyt job, må din tidligere arbejdsgiver modregne dig i løn, medmindre du er blevet lovet at beholde lønnen. Er du funktionær, gælder der særlige regler, i det du har krav på minimalerstatning. Det betyder, at din arbejdsgiver ikke må modregne i din løn de første 3 måneder efter fritstillingen. Herefter skal du kun have løn fra din tidligere arbejdsgiver, hvis du samlet set har lidt et indtægtstab. Når du er fritstillet, betragter man din ferie for afviklet, hvis fristen for at varsle ferien kan overholdes. Eventuelt optjente afspadseringstimer anses som regel også for afviklet. Det er en god idé at kontakte os, hvis du bliver opsagt og ikke skal møde på job. Så kan vi vejlede dig og sikre, at alle spilleregler bliver overholdt.